forsøg, der viser vandets kredsløb. Så det skal vi bruge husholdningsfilm til at dække karrene. Og så skal vi bruge vand til at putte ned i, som er vandet i vandstenen. Så skal vi bruge grus, som indikerer jorden på jorden. Og så skal vi bruge en lampe, den her, som indikerer solen og ligesom opvarmer vandet. Ja. Nu er forsøget klar, så skal vi bare vente. Nu er vores forsøg færdigt. Det viser vandets kredsløb. Når solen varmer på havet, fordamper noget af vandet og bliver til skyer på himlen. Derfor falder vandet ned på jorden igen som regn eller sne. Noget af vandet siver gennem jorden og bliver til grundvand. Noget af det flyder direkte ud i havet som åer eller floder. Og noget af det regner direkte ned i havet. Derefter fordamper vandet igen fra havet, og på den måde kører vandet i kreds. Det er vandets kredsløb.